Hej, jeg hedder Nikolaj Koppel. Jeg hedder Hedda Juf. Og når vi ikke laver talent, eller hvad laver du ellers? Arbejder i Tivoli. Hvad er nu, du også laver? Jamen, jeg laver film og sådan noget. Nej. Når vi ikke gør det, så siger vi nej tak til knive. I natten. Ja. Det gør vi. Og så lad kniven blive derhjemme, når du skal ud og lave ballade. Hold simpelthen ikke. Stop. Vi siger drop nej tak. Drop de knive, medmindre du har været ude at fiske. Det holder, og du har ikke noget sted at bo. Ja. Det holder ikke. Nej, det holder ikke. Stop. Vi siger nej tak. Drop de knive. Ja, det står også her. Altså, det står faktisk rigtig pænt der, især hvis, i forhold til, hvis jeg tog den på. Det skal du ikke sige. Åh ja. Det er bare et andet udtryk. Men det ser pænt ud.